Nogen, der går over og hjælper ham. Aktiv. Hvor der er fået også musik. Det er tæt. Det er godt. De tre drenge der, de laver ingenting, det kan man godt se. Hvad er der en titel? Åh, shit, så. Det ser rigtig godt ud, der er faktisk ben hele vejen nu. Og broen er ikke smeltet et stykke. Vi prøver at se på 4 stykker.